DJ Daniels Lukas, vi får lov til at skrive en sang. Den her sang, den kan udtale de fattige børn nede i Afrika. Dem som ikke har noget vand, og dem som ikke har noget. Dem som ikke har noget visakort, fordi at de ikke har penge. Når jeg går ned i byen, så kan jeg jo bare hæve med mit dankort i en automat. Men det kan de jo ikke dernede i Afrika, fordi de har ikke noget visakort. Der er en lille dreng dernede, han kan få rent vand en hel dag for 1 krone. En hel flaske koster kun 1 krone, kun 1 krone. Det har du dernede i din lomme, moin. Ja, hvis du sender en sms, så kan du redde de små børn, som måske dør i morgen. Jeg ved jo godt, at folk der ikke har hår, og jeg ved da godt, at du ikke får lov til at komme med mig ned til Sønderbros og købe noget musik i Fona Store. Det er jo meget dyrt dressing, de har nede i brusen. Jamen du kan jo godt købe det, hvis du har mange penge i din lomme, baby girl, ja. Men de kan jo heller ikke få mayonnaise til des pomfritter, fritter fra Sunset. Fritter på din mad. Det er godt at glæde mig, så køb du noget mad. For helvede. Jeg ved jo godt, at folk uden hår, og jeg ved godt, at du ikke får lov til at komme med mig ud og handle i skoven. Wow, wow. Og mor friskolen. Kan